René Descartes (1596-1650). Hvem var han? Allerede i 8 års alder blev Descartes undervist på et berømt jesuiterkollegium, hvor fagene var logik, fysik og metafysik samt matematik. Efter at have studeret jura og medicin i nogle år, gik han i krigstjeneste. Men omkring år 1619 opgav han krigserhvervet og rejste det meste af Europa for at hellige sin filosofi, naturfilosofi og matematik. Endvidere mente han, at universet og naturen var som en maskine, nemlig at efterligne den. Derved kunne naturens virkemåde forklares udtømmende, så længe maskinens enkelte mekanismer var blevet kortlagt. Hvor og hvornår levede han? René Descartes blev født i år 1596. Han blev født i La Haye i Touraine, Midt-Frankrig. Han døde i 1650 af lungebetændelse. Hvilken form for matematik dyrkede han? René Descartes lavede blandt andet en metode til at fastlægge en tangent til et punkt ved hjælp af at finde en normal ortogonal på tangenten.